Som alle nok ved, får DTU enorme summer, som skal bruges på forskning og udvikling. Men ingeniøren har for nylig skabt fokus på en bevilling på 80 millioner kroner, som har vakt undren hos statsrevisorerne på Christiansborg. Jeg har derfor nu taget sagen i egen hånd, og er nu på DTU for at snakke med selveste rektor Anders Bjarklev om, hvad pengene egentlig bliver brugt til. Nå, Anders, hvad bliver de 80 millioner kroner så egentlig brugt til? De skaber værdi. Alt her på DTU. Nå, hvad vil du så sige til, når jeg siger, at jeg har læst i Ingeniøren, at denne bevilling har skabt uro på Christiansborg? Heldigvis, så skal man jo ikke tro på alt, hvad man læser. Nå, altså, han svarer virkelig kryptisk på mine kritiske spørgsmål. Så jeg ved ikke lige, hvad vi gør her. Han lader ikke rigtig til at være ud med sandhederne, så jeg tror, jeg må gå lidt hårdere til værks. Nå, Anders, jeg kan se, I bygger en hel del her på DTU. Er det det, alle pengene går til? Så simpelt er det dog ikke. Nå, er det ikke det? Jamen, for eksempel bygger I der her i anden kvadrant, hvor I bare slet ikke kan stoppe med alt byggeriet. Hvordan synes du lige, det går med det? Det går ufatteligt dårligt. Okay så, og hvordan kan det så lige være, Anders? Vores fundament ser desværre lidt vakkelvårent ud i disse dage. Okay så. Jamen det vil så sige, at en masse penge går til halvfærdige projekter, som ikke gavner de studerende, som er vores samfunds fremtid. Hvad er I så tænkt jer at gøre nu? En ny strategi giver os mere tid. Og så har I simpelthen valgt at sætte et telt op her på grunden. Det er måske et af de sværeste opgaver, som man som ingeniør kan have. Nå da, men den klarede I så alligevel. Vi ligger rigtig flot på internationale rankings. Godt så, men hvad skal byggeprojektet så egentlig ende ud i? Lysets fest. Okay, så spørger jeg lige helt konkret, hvad er det her lysets fest for noget? Den tætte interaktion, der er mellem forskerne, ja ellers lad os kalde det de ansatte, og jer, der kommer for at studere på DTU. Så det vil sige, at I vil holde en masse ravefester herude i teltet? På den måde, vi har drømt om, altså danske studerende sammen med udenlandske studerende i en nogenlunde ligelig fordeling. Og tak til Anders Bjarklev. Jeg er simpelthen rystet og forarvet. Som I kan se, sker der noget helt forkert herude på Danmarks Tekniske Universitet, hvor det har vist sig, at DTU's direktion direkte bruger deres bevillinger på en helt anden form for forskning. Eller udforskning. End hvad politikerne går og tror inde på Christiansborg. Tak for denne gang. Følg med i næste uge, hvor vi dykker ned i sagen om, hvordan en statsejet organisation som DSB år på år skaber underskud. Tak for nu.